Kevin, du har lige svømmet semifinal på 100 ryg. Hvordan gik det? Det gik meget godt. Jeg slog PR med 3-10 dag, så jeg fulgte til først. Og hvordan du svømmer løbet, synes jeg sådan meget taktisk. Gør du ikke det? Starter lidt langsomt og... Ja, det er måske lidt mange på topfart, der er nok årsagen. Men du er så den, der, hvis du ikke har lagt mærke til det, så er den, der slutter hurtigst på de sidste 50 meter. Så det kunne måske betyde, at der var lidt mere i den i morgen, eller? Ja, jeg må lige klemme ud sidst ud. Ja. Det vil gå. Hvad tror du? Altså, hvad har du i dig her i morgen? Samtidig, eller hvordan ser det ud? Hvad håber du på? Den skal selvfølgelig være hurtigere. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan trække af, men... Men altså, forløbet nummer 2 til finalen, så det er sgu meget godt, ikke? Jo. Fint.